Plads til en mere. Nej. Ja. Og ved du hvad, hvis du knuger i en tvivl, så flytter Ove. Så kommer det ikke ud fra eksamen til Ove. Så er det, du kommer på arbejde, og så ja. Fast arbejde. Det er fast arbejde. Ja. Vi har alle sammen regnet med, at her skulle vi i hvert fald blive boende, og så er vi nogen, der er oppe i 80'erne. Så det var noget af et chok, at vi skulle flytte herfra. Seniorbofællesskabet er det ældste almene seniorbofællesskab i Danmark. Og det er bygget sammen med, altså samtidig med Mjølnerparken blev bygget. Så det er 33 år gammelt. Og det var nogle aktive kvinder, der fik overbevist boligselskabet om, at det ville være en god idé at lave sådan et seniorbofællesskab. Vi er blevet fuldstændig chokeret, da man vedtog en ghettopakke og sagde, at vi var en ghetto. Og det siger man, det er fordi, at man gerne vil have en blandet gruppe. Og vi synes, vi er blandet her i forvejen. Og vi synes også, hvis der er nogle problemer her, så er det jo bedre at løse problemerne her, end det er, at man smider folk et andet sted hen. Der tager de jo problemerne med. Det undrer mig. Ja. Fordi nu boede jeg ved at flytte fra Valby station, ikke? Ja. Bus og lastbil og tog, og hele baduljen, biler og, og her. Der er bare stille. Stille og roligt. Ja. Vi har så 18 lejligheder, der er små lejligheder på nogle 50 kvadratmeter, og så har vi et fælles lokale. Vi vil selvfølgelig helst have nogen, der gerne vil noget fællesskab, at de ikke bare vil have en lejlighed. Så der er nogen af de folk, der bor her, som altså nærmest har fået dårlige nerver og ikke kan sove om natten, og synes, det ikke har været ganske forfærdeligt, at de skal smides ud af deres lejlighed. De har regnet med, at de boede her altid. Der er en, der konkret er flyttet her for et par måneder siden, ikke? Fordi hun kunne simpelthen ikke leve med det mere. Hun var så usikker, det var så nervøst. Altså, hun havde det dårligt, når hun vågnede om morgenen, ikke? Og andre har det nok i en eller anden grad på samme måde. Jeg har været til borgmesteren i teknik- og miljøforvaltningen, og jeg har været inde hos boligministeren og til demonstrationer og skrevet og alt muligt, prøvet på alle mulige måder at sige, at det er helt urimeligt, at man kalder det for et ghetto, og at vi også skal smides ud. Altså det er voldsomt at blive flyttet og ikke bo der, man gerne vil bo, hvor troede man skulle bo. Vi vil fandme ikke finde os i, at vi skal gå og vente på, at nogen smider os ud. Altså det, der er sket på det seneste, det er jo, at Boligministeriet har sagt, at de skal genhuse os i Mjølnerparken. Vi er sådan helt, vi aner ikke, hvad så nu? Hvad så nu? Og det er en utrolig ubehagelig tanke, at man ikke ved, om man skal flytte eller hvad man skal. Men jeg tager det, som det kommer nu her, og så laver vi de der protester. Vi hænger banner ud for altanerne, og vi siger det alle vejen. Vores hjem er ikke til salg, og Mjølnerparken er ikke til salg.